Hej, i den her film vil jeg vise dig, hvordan du kan komme i gang med at bruge din Impelvic-pude og blive fortrolig med Impelvic-metoden. I starten har du nok brug for at se filmen et par gange, indtil du bliver bekendt med metoden, og derefter kan du finde din egen måde at arbejde med den på. Når din bækkenbund fungerer godt, gør den faktisk det, den skal, helt af sig selv, mens den følger din vejrtrækning og din krops øvrige bevægelser. Det, den skal kunne, er, at den skal have lov at bevæge sig. Både helt op til en opspænding, det vi tit kalder et knib, og helt ud i en afspænding, sådan så den kan få lov at hvile sig og få god blodgennemstrømning. For at sidde godt på din pude, har du brug for en stol, som er nogenlunde plan overflade, og ikke er for høj i forhold til din højde. Hvis du kun har en stol derhjemme, der er så høj, så du egentlig kommer sådan lidt op med lidt strakte ben, så tag et eller andet under fødderne, så du får en lidt mindre vinkel i din knæ. På din Impelvic-pude er der ligesom en bule eller knop for sig selv, og i den anden ende er der 4 knopper. Den her knop er anusknoppen, og den skal du have placeret omkring dit anus. De 4 andre knopper er vulva-knopper, dem skal du have fortil. Så prøv en gang at sætte dig til rette. Man kan starte med at løfte sig lidt for ligesom at finde anus og få den sat rigtigt. Men husk, du kan ikke gøre det her forkert. Det er dig, der skal have tid og fred og ro til at mærke din krop. Du kan ikke gøre det forkert. Hvis du så sætter dig og synes, der er så meget input, eller du kan mærke så meget, så det gør decideret ondt, så kan du lige starte med at prøve at tage dine knæ ind og hælene ud af og se, om det i sig selv skaber lidt mere plads til puden, så du kan begynde at mærke, hvad der sker dernede. Hvis du oplever, at det er sådan decideret smerte, så kan det være, at du i starten har brug for at lægge et tæppe under din pude, sådan så at tæppet tager lidt af fra dit tryk i starten, indtil du har vendet dig til at få en masse input fra din bækkenbund. Sæt dig til rette og begynd at mærke. Når du er kommet til rette, så kan du begynde at rykke lidt rundt på dig selv, rykke dig lidt bagud, enten lige bagud eller sidelæns bagud, og mærk, hvad der sker i din bund. Det kan være, at der er nogle steder, der er ømme, så du egentlig lige får lyst til at flytte dig væk fra dem. Det kan også være, at ømheden er noget, du får lyst til at mærke mere efter. Og det er egentlig det, der er lidt meningen nu, at du finder ud af, hvor puden guider dig hen, og hvor du bliver nysgerrig på, hvordan det føles i din bund. Så lige nu kan du tænke, at det her er en slags massage, hvor du begynder at få nogle oplevelser af, at det kan forandre sig, mens man sidder og bevæger sig. Og du kan også tænke det som, at det er din hjerne, der får en masse information nu fra din bund, som den skal bruge til at lade din bund bevæge sig lidt senere. Så prøv at sidde og rykke lidt rundt. Er der et ømt sted, så se, hvad der sker, hvis du bliver lidt på området og trykker lidt på det. Eventuelt lige tager en vejrtrækning. Hvis du på det her tidspunkt først og fremmest mærker en masse ømhed, så fat mod og have tillid til, at det vil forandre sig om lidt, når du har siddet og arbejdet lidt med din bækkenbund. Og hvis du ikke mærker så meget lige nu, så lad også det være okay, og ved, at din krop har brug for lidt tid til at kunne mærke mere. Nogen vil med tiden finde ud af, at bare det at sidde sådan her vil give dem nok, og give deres hjerne nok input fra bækkenbunden til, at de i virkeligheden begynder at få en fornemmelse i deres hverdag af, hvordan bunden bevæger sig. Og andre har mest brug for den her del af øvelsen for at komme videre til en decideret træning, hvor vi med vejrtrækningen lader vores bækkenbund bevæge sig lidt mere. Hvis du oplever rigtig meget smerte et eller andet sted, så er det sådan, at hvis vi oplever decideret smerte, så kan vi ikke rigtig udvikle os. Så har vi brug for at få smerten lidt på afstand, før vi kan begynde at lære noget nyt. Så hvis du har et sted, der virkelig udløser decideret smerte, så prøv kun at nærme dig det, og stop lige før smerten udløses. Gå kun lige til kanten af det. Og hvis du slet ikke kan være i at sidde på puden uden at mærke en masse smerte, så er det virkelig vigtigt, at du tager et tæppe og lægger nedenunder. Og prøver igen måske at vende din knæ ind af og halen ud af og se, om det giver dig mere plads. Som jeg sagde, så vil din bund faktisk gerne lade sig bevæge, og det gør den i samspil med dit åndedræt. Så hvis vi nu siger, at nu vil vi gerne have bækkenbunden til at bevæge sig, og begynde at blive opmærksom på, hvilken slags respons vi mærker i bunden, når vi gør det, så kan vi bruge en vejrtrækning. Den første, jeg vil vise dig, det er sådan en rigtig forceret indånding. Lidt ligesom du suger spaghetti ind, eller suger ind i et sugerør. Så holder vi luften lidt inde, og så prøver vi at lave et suk bagefter. Prøv en gang at sige
Hold det lidt. Nogle vil allerede her kunne mærke, at der sker en bevægelse, når de ånder ind. Andre kan kun mærke, at der sker en eller anden respons eller bevægelse, når de sukker. Uanset hvad du mærkede nu, så fat mod. Det tager for nogle af os lidt tid, før vi begynder at kunne mærke detaljer. Prøv igen at sige, hold det lidt derinde. Når vi laver den der kraftig forcerede indånding, så bevæger vores bund, så den vil både gerne prøve at spænde op, fordi vi forcerer det, og samtidig vil den gerne give plads nedad. Så måske du kunne mærke et eller andet tryk mod puden. Nu prøver vi lige på en anden måde, der også kan få din bund til at bevæge sig. Prøv at lave en rolig indånding, og så laver vi sådan en rigtig forceret pust, lidt ligesom vi skulle puste et lys ud. Jeg starter med at lave lang pust, og så går jeg over i små, korte pust. Prøv at gøre det sammen med mig. Kunne du mærke, mens du lavede de små puster, der kom nogle blink? Måske du kunne mærke respons også allerede, da du pustede ud. Måske du ikke kunne. Så gør det nogle gange og se, om det forandrer sig. Når du laver den her forcerede udånding, hvor der er spænding i din kæbe, og du giver ordentligt tryk på, så kommer din bækkenbund både lidt opad, fordi den følger din udånding, og samtidig så spænder den sammen. Så det er sådan en rigtig kraftig måde at arbejde med bækkenbunden på. Nu vil jeg rigtig gerne have, at du lærer at sukke. Et suk, det er anderledes end bare at ånde ud. Et suk er en udånding, hvor vi lader hele kroppen få en pause. Så om lidt, når vi sukker, så vil jeg for det første sætte lyd på. Det kan sikre, at man faktisk får sluppet musklerne, og så vil jeg også prøve at lade min kæbe og min tunge slappe af imens. Prøv en gang at sige. Nu vil jeg lige vise dig, at vi skal koncentrere os lidt om sukket, men vi prøver at tage puden væk først. Når du har taget puden væk, kan du sikkert stadig mærke, at det dunker, eller prikker, eller stikker, eller sådan en eller anden slags aftryk af puden. Både fordi dit væv har fået slappet af, men også fordi din hjerne er blevet smadret opmærksom på området, så der er en masse input dernede fra stadig, selvom du ikke sidder på din pude. Jeg vil gerne lige øve det at sukke sammen med dig en gang til, fordi det er rigtig vigtigt for at kunne lade bunden bevæge sig rigtig godt. Så prøv igen at tage en vejrtrækning. Og holde den derinde. Husk, sæt lidt lyd på, og den her kæbe slap af. Nogle gange så opdager man, når man hører sig selv sukke, at man egentlig ikke rigtig kan slippe. Så prøv lige en gang til, hvor du ånder ind. Og læg mærke til, når du sukker, om du egentlig kommer til at holde lidt på spændingen i kæben. Kan du se, der pustede jeg og havde en spænding i min mund, og så får jeg altså ikke slappet af, hverken heroppe eller i min bund. Så husk, at et suk kræver, at der kommer lidt lyd på udåndingen, og at din kæbe og din tunge får lov at slippe. Godt. Nu prøver vi at sætte os på puden igen. Kender du allerede dit knib, altså ved, hvordan du aktivt og bevidst spænder op i din bund, så skal du lige prøve at arbejde med det nu, mens vi laver en udånding. Du skal bare ikke lave lige så stærkt et knib, som du kan. Du skal prøve at nøjes med 50% af det, du plejer. Prøv at ånde ind. Og mens du ånder ud, så arbejde lige en lille smule med. Og suk igen. Når du ånder ud, så vil din bækkenbund rigtig gerne spænde sig op, og den vil gerne komme op og holde på din krop. Det understøtter vi med det bevidste knib. Og det er det, du skal bruge, hvis du oplever, at du har en lidt svag bækkenbund, eller gerne vil træne din bækkenbund bevidst. Så prøv igen, ånde ind. Og knib en lille smule aktivt med, mens du ånder ud. Husk, hver gang du har siddet og leget med det, så tag lidt suk. For ellers er det, at vi kommer til at holde vores spænding alt for meget. Hvis du ikke er bevidst om, hvordan du aktiverer din bækkenbund, altså får den til at spænde op på en bevidst måde, så skal du bruge noget tid på den øvelse, hvor du sidder og laver udåndinger og forcerede udåndinger. Puster, mens du sidder på puden, for på den måde at kunne mærke, hvordan det føles, når din bækkenbund spænder sig op.
så kan du begynde at blive bevidst om det. Hvis du ønsker at bruge Impelvic-metoden, fordi du gerne vil træne med din bækkenbund, eller fordi du oplever at have en lidt slap bækkenbund, som trænger til at blive trænet lidt, så har du brug for at gå igennem de forskellige niveauer, vi har været igennem nu. Starte med at sidde lidt og massere, måske et minut. Så sidde og lave de forskellige vejrtrækningsøvelser, både en og et, mens du mærker efter. Så arbejde med den bevidste aktivering eller opspænding af din bund, mens du laver udåndinger. Og hele tiden sørge for at få sukket ind imellem. Det skal du måske bruge 3-5 minutter på om dagen. Hvis du derimod har problemer med smerte i dit underliv og sådan refleksopspændinger eller vaginisme, så skal du i høj grad koncentrere dig om den første del af metoden. At få masseret og især at lære at sukke, mens du giver efter. Så skal du bruge 3-5 minutter om dagen på det. Og du vil måske have brug for at tage puden væk ind imellem, hvis du har problemer med smerter i underlivet. Tag den lidt væk og tilbage igen og få sukket, sluppet dine spændinger. Hvis du egentlig helst vil bruge metoden for at få mere sansning, måske mere nydelse i din bækkenbund og i dit underliv, så kan du lave lige præcis den blanding af de forskellige dele af metoden, som passer for dig. Cirka 5 minutter hver dag vil jeg anbefale alle at bruge deres Impelvic-pude. Og det er nemmere at gøre, hvis du har den fremme til daglig, hvis den ligger på dit spisebord eller ved din arbejdsplads. Held og lykke med metoden. Og hvis du synes, det er svært at få det til at fungere, eller du støder på et problem igen og igen, så kontakt os endelig, så vi kan hjælpe dig videre.